lige have lov på det. Du fik godt reglerne, ikke? Jo. Gå, Harry! Gå, Harry! Gå, Harry! Gå, Harry! Er I klar? Ja! Jeg skal lige se. Har I Nej, det? vi må ikke have bygger med har på i morgen. Vi skal have spillet. Jeg er heller ikke op. Og hap, så blev han invalidepensionist. Ja. Det er trist så tæt på pension. Meget elefant. Harry Badut springer. Hvordan gør I det? Prøv. Jeg ved det ikke. Det er sgu ikke så let, da. Nu har de jo fået sikkerhedsnet. Børnene har ikke brug for det, men... Nej. Han kommer op igen. Det, Harry, det vil du skal strække fødderne ud. Det nytter ikke noget, du lander med sådan. Fordi jeg bare... Ja. Jo, det er helt rigtigt, Laura. Det er flot. Det var rigtig flot. Ivan, tig stille. Nå. Harry, har I sådan en sundhedssikring, hvor du får ekstra, hvis du bliver invalid? Hov. Så kommer han på. Men så bliver du filmet også. Hvad er det, man kalder det? En hund i et spil kejler? Elefant i glasbutik? Ivan. Ja? Hej, Gustav. Må Mulrik få en pause nu? Jo. Du skal først lære et rumpespring, Mulrik. Ja. Ja, det gør jeg lige. Ja. Er I klar? Og så. Jeg vil lige have Gustav. Gustav, du skal nok holde afstand til ham. Pas på. Nej, det var jeg. Du slet ikke kan gå vidt. Så. Hold i gang. Nej, det må vi ikke fra derfra. Derfra. Det er sådan her, skal I bare gå til. Natural talent.
lave sådan en famespring. Ja. Det kan jeg. Kan du røre dine tåspidser på begge fødder på en gang, når du hopper op? Hvad? Ej, der skal du benene op på sådan en... Det kan jeg. Eller lige frem med benene kan du også prøve. Okay, på pausen. Nu kan jeg. Er I klar? Stor nummer. Cirkus er i byen. Så, nu kommer du. Nej, faktisk siger du. Er I klar? Ja! Er du klar? Nej, vi kan ikke Så pause på.